OL, det er bare, altså på en eller anden måde, det er det ypperste inden for sport. Og vi ved, at verden følger med, og vi har muligheden for at gøre vores spil mere populært. Det var en kæmpe oplevelse at komme til og få lov til at repræsentere sit land og spille for Danmark. Det er noget, vi ikke er vant til, kan man sige. Normalt så spiller vi jo bare for os selv og vores eget navn. Så det ville da være en kæmpe oplevelse. Jeg tror, altså, det betyder rigtig meget det der med, at verden er stillet ind på sport i en måned. Jeg ved i hvert fald fra mit eget vedkommende, at jeg sidder og ser sportsgren, som jeg jo ikke ser resten af de andre eller de resterende 4 år. Jeg tror, det vil komme til at generere mere opmærksomhed inden for golfsporten. Og det er bare det, jeg hører vores spillere her, deres spænding og på, hvad OL vil kaste af sig. Både mentalt, men selvfølgelig også forhåbentlig på det metalliske område. Det er dejligt at se, og det hæfter jeg mig ved. Altså, golf er jo en kamp mod sig selv mere end noget andet. Hvis jeg nu kommer med, så ved jeg, at jeg skal spille rigtig godt. Fordi at det er nogen, vi ikke helt er vant til at spille mod. Det er dem, der spiller på den amerikanske tour, som er et niveau højere end det, jeg spiller på. Men jeg ved, hvis jeg spiller rigtig godt, så har jeg vist, at jeg kan være med sammen med dem. Så jeg skal spille rigtig godt. Det er lidt en drøm, der kommer i opfyldelse. At få lov til at se, at man kan kvalde sig og få lov til at komme med.